Så står vi her ved alle halmballerne, og vi kan se her, at der ligger en halmball her. Der er klart, vi har en helt stabel her, men vi har lagt en klar her, så vi lige kan tage den. Den vejer 300-400 kilo, så den er ikke så nemmere at løfte med håndkraft. Så vi har en traktor med et spyd her, som vi så kan jage ind i halmballen, og så kan vi køre afsted med den hen til ovenfød. Så nu vil jeg køre traktoren ind i halmballen og køre den udenfor.